Indtil nu har vi set en hel masse eksempler på, hvordan man kan bevise, at beslutningsproblemer, alias sprog, er uafgørbare. Og i den her del af podcasten, så vil jeg kigge på det generelle begrebsapparat, der ligger bag. Fordi det er et vigtigt begrebsapparat. Og det er det, der hedder reduktioner. Hvis man er VVS-arbejder, så ved man, at en reduktion ser sådan her ud. Og nu skal vi se, hvordan reduktioner ser ud i vores verden. Lad os allerførst lige hive fat i det, vi så på for lidt siden. Det var et postkorrespondanceproblem. PCP, som vi kunne formulere som sprog, nemlig sproget af alle de beskrivelser af postbrikker, så P er en samling postbrikker. Der har en match. Og det var PCP. Det vi gjorde for at vise PCP uafgørbar, det var, at vi lavede en reduktion fra ATM. ATM kunne vi jo beskrive som et sprog, sproget LDL, W, hvor at M er en Turing-maskine, og M accepterer W. Og vi lavede som sagt en reduktion fra ATM til PCP. Det var en toskridtsreduktion, men ikke desto mindre. De to skridt gav os til sammen, at vi givet en M og en W, så kan vi lave en samling postbrikker, eller en beskrivelse af en samling postbrikker, således at M accepterer W, hvis og kun hvis P har en match. Og den oversættelse, jamen den er beregnbar, den forstand, at jeg har beskrevet præcis, hvordan jeg kan konstruere min postbrikker ud for M og W, og den er trofast i den forstand, at mine postbrikker har en match, hvis og kun hvis M accepterer W. Og de to egenskaber, det sammen er vældig gode, for de gør det muligt at gøre vores modstridsbevis færdigt, fordi givet en afgører, hvis vi havde en afgører for PCP, det kunne vi kalde MP, for P, så kunne vi lave en afgører for ATM. Og det er ikke dejligt. Det er faktisk skidt. Afgøren for ATM, den vil se sådan her ud. På input M,W, så laver vi postbrikkerne ud fra M og W. Og dernæst, så kører vi PCP-afgøren MP. Det gør vi med input postbrikkerne. Og så til sidst, så svarer vi, hvad MP svarede. Og hvorfor beviser det, at PCP er uafgørbart? Jo, fordi den her oversættelse, den er nem at lave. Det her at svare, hvad MP svarede, det er også nemt. Det eneste ikke-trivielle, som vi antager i den her afgør for ATM, det er, at MP den findes. Og fordi ATM uafgørbart, så betyder det, at MP ikke kan findes. Og det begrebsapparat, vi har fat i, det er som sagt reduktioner. Og en reduktion, det er en funktion mellem sprog. Og den skal være to ting. Det ene er, at den skal være beregnbar. Og det andet, den skal opfylde, det er, at den skal være trofast. Lad os lige prøve at tage de to begreber et ad gangen. Hvad vil sige, at en funktion over strenge er beregnbar? Lad os sige, at vi har en funktion fra sigma stjerne til sigma stjerne. Vi siger, at f er
beregnbar, hvis det gælder, at der findes en Turing-maskine, der altid kan beregne funktionsværdierne af f, uanset hvad vi giver den. Det vil sige, at der findes en Turing-maskine MF, således at for alle strenge, ikke, så gælder det, at hvis nu, at vi tager funktionen på x og for y, jamen, så vil MF på input x stanse med y på båndet. Det er ikke så underlig en definition måske af at være en beregnbar funktion. En funktion er beregnbar, hvis den kan beregnes af en Turing-maskine. Ligegyldigt hvad for et argument, hvis dækker den, så får vi funktionsværdien med hjem fra Turing-maskinen. Hvad vil det så sige, at en funktion er trofast? Det vil sige, at den bevarer medlemskab af sprog. Så lad os sige, vi igen har sådan en funktion over strengen. Og lad os sige, at vi har to sprog, A og B. De er begge to sprog over sigma stjerne. Så siger vi, at F den er trofast med hensyn til de her sprog, hvis det gælder, at for alle strenge x, så har vi, at x tilhører a, hvis og kun hvis f af x tilhører b. Det kan man også illustrere med et lille diagram. Her har jeg a og b, så det her, det var a, og det her, det var b. Så denne betingelse siger, at hvis jeg starter i A, hvis jeg starter i A, så havner jeg i B. Hvis jeg starter uden for A, så havner jeg uden for B. Så mit x, det ligger i A, hvis og kun hvis f af x ligger i B. Så hvis x ligger her, så kommer f af x til at ligge der. Og nu er det sådan set næsten klar til definitionen af, hvad en reduktion er. En reduktion, eller rettere, hvad A og B er sprog. Vi siger, at A reducerer til B, skrevet sådan der, hvis der findes en funktion f over strenge, så f er beregnbar og trofast. Og vi har allerede set en del eksempler på sådan nogle funktioner. Lad os lige prøve at tage et. Det kan være funktionen, der hvis jeg tager den på x, og hvis nu x den er en m og w, så laver den postbrikker, som jeg forklarede før. Ud fra m og w, så laver den nogle postbrikker, og ellers så laver den noget, som i hvert fald ikke er nogle postbrikker, der har en match. Jeg kan bare lave postbrikken a over b. Og det er helt klart, at x ligger i
ATM, hvis jeg kun vidste, at f af x ligger i PCP. Så det er et eksempel på en funktion, som er trofast og beregnbar. Så ud fra det her, så kan vi se, at ATM reducerer til PCP. Faktisk, så havde vi jo to reduktioner. At ATM reducerer til MPCP, for først lavede vi nogle postbrikker, hvor den første brik var noget særligt, og i den anden reduktion, der lavede vi ud fra nogle postbrikker, hvor den første var noget særligt, nogle postbrikker, hvor den første ikke var noget særligt. Vi har faktisk disse to reduktioner i det, vi havde før. I den næste del af pencasten vil jeg fortælle om alt det, vi kan bruge reduktioner til, og vi skal opdage, at alle de uafgørbarhedsresultater, vi har set, hvor vi har talt om reduktion, det er faktisk instanser af det her lille begrebsapparat, vi har fat i.